Ja, det er jo meget specielt at stå her 14 dage før, at afskærmningen kommer op. Det er næsten sidste chance for at stå og røre stenen i det fri. Jeg hedder Erik Nobel. Jeg er arkitekt og er indehaver af arkitektfirmaet Nobel Arkitekt. Vi står her i Jelling. Vi står ved Harald Blåtands runesten, som blev sat her i 965 omkring. Og den her runesten står i centrum af to kæmpehøje, som ligger her på hver sin side af Jelling Kirke. Og den her runesten markerer i princippet Danmarks kristning. Så man kalder den også Danmarks dåbsattest. Som man kan se, så er der en rigtig fin runeinskription, som er hugget ind i stenen. Der står kort fortalt, at kong Harald gjorde danerne kristne i 965. Og det markerer jo overgangen fra den hedenske periode til den kristne periode. Og stenen er placeret her midt i et gammelt hedensk monument, som en markering og en manifestation af den overgang til kristendommen. Og det er det, der er udtrykt ved, at stenen står her. Og det er det, som kong Harald gerne vil fortælle med den her historie. Ja, runestenene her har jo stået ude i det fri i over 1000 år. Og derfor var det jo også en helt særlig udfordring at lave en afskærmning og ligesom kapsle dem inde. Ja, vores forslag til afskærmningerne af de to runesten går ud på at danne to vinkler og holde hånden hen over og beskytte runestenen. Og på tegnebrættet i øjeblikket har vi et stort mediehus i Tallinn i Estland, hvor Danmark jo havde mange aktiviteter i gamle tid. Og det er jo sådan, at Dannebrog faldt jo ned i Tallinn i 1219. Det er sådan, at i Estland, der vil man gerne samle alle sine radio- og tv-funktioner i en ny bygning. Og den har er vi i gang med at tegne efter en stor international konkurrence. Og også i det hus søger vi mod en enkel og funktionel løsning, som jo selvfølgelig ligger langt fra det her projekt, både i størrelse og indhold. Men den er båret af den samme arbejdsmetode, hvor vi som arkitekter søger enkelheden. Men de store studier, som er inde centralt i bygningen, det er sådan store stenvolumener. Fem store radio- og tv-studier, som danner ligesom en lille by, kan man sige, hvor omkring alle arbejdspladserne er organiseret. Og målet har jo været at skabe en tæt kommunikation mellem de forskellige redaktioner og studier og indtalingsrum osv. Det er en moderne nyhedsformidling. Det er præget af kommunikation og kontakt osv. Og i Estland har man haft til huse i nogle ydmyge lokaler, og man vil gerne skabe en rigtig god og funktionel moderne ramme om deres aktiviteter. Der skal række mange år frem i tiden.